Og så kommer vi indenfor i Grønnerberg, syd for Vrå. En rigtig fantastisk ødegård i ordets oprindelige betydning. Hvor alle udhusbygningerne er fældet. Og der er også 2,6 hektar jord til, så man kunne have heste, hvis man synes, eller bare nyde at have god plads omkring sig. Her i entré og badeværelse er der gulvvarme. Helt nyt visebadeværelse. WC, håndvask, brusenik. Og der er også en helt nyt afløb. Trækammerbrønd med infiltration, der selvfølgelig er godkendt af kommunen og i orden. Så der er ikke noget, man behøver at tænke på der. Så kommer vi ind i den gamle del af huset. Rigtig flot gamle hoveddør, som nu bare er en inderdør. Så kommer vi ind i køkkenet, som er den del af stueetagen, der ikke er færdig endnu. På grund af, at der er centralvarme elementer i hele huset. Men lige nu har man fjernet den køkkenbrændekomfur, der har varmet vandet til systemet. Enten kan man sætte en man til op, koster omkring 30-35.000 inklusiv montering, eller så kan man vælge at sætte en luftvand varmepumpe op, der passer sig selv, så man ikke behøver at fyre. Det er lidt afhængigt af, hvad man har brug for og lyst til. Men selve elementerne er der, alle vejen, som man kan se der. Og de er sådan set gode med gode Danfoss-termostater på. Og der er så køl, frys, elkomfur, det gamle, den gamle bageovn og en vask. Og så en spisestue og pejsestue. Har pænt højt til loftet, det var et problem her tidligere, så hele gulvet er skiftet i hele stueetagen og sænket. Der er gravet ud og sænket og lagt nyt, massivt, ludbehandlet og oliebehandlet. Trægulv på. Det er blevet rigtig flot. Og givet en hel del mere i loftshøjde. Så nu er jeg her cirka 1,90-1,95 og mere mellem bjælkerne. Her har vi en god pejs. En tasso, tror jeg det er. Og der er også nytapetseret, og der er sat fortsat rudeglas i vinduerne. Der er nogle af de gamle mundblæste enkelglasruder her, som man simpelthen har sat en rigtig pæn rude for. Så det isolerer lige så godt som et moderne vindue, men man har det gamle spil bevaret. Jeg ved ikke, om man kan se det på filmen, men sådan er det i hvert fald. Så kommer vi videre ind til hovedentréen, hvor der er en gamle dobbeltdør. Der er en dobbeltdør, altså der er to lag døre for varmens skyld, at isolere lidt. Altså den gamle, ganske utæt, den oprindelige dør. Og der er selvfølgelig også fliser her og trapper op til første salen, der kommer vi bagfra. Så kommer vi videre ind i en lille stue. Også med brændeovn, det kan også blive et soveværelse eller kontor, eller hvad man nu vil bruge det til. Også med det samme gulv. Nytapetseret på væggene med brystpanel. Og en flot, effektiv brændeovn her også. Og så kommer vi over i det sidste værelse her i stueetagen, her børneværelse. Det er virkelig som nyt i stueetagen. Og på første salen er det heller ikke så ringe endda. Så kommer vi rundt til køkkendelen igen. Så går vi ovenpå.